Godmorgen og velkommen til Godmorgen Stjerner. Vi har alle de bedste stjerner til dig og dine venner. I dag sidder jeg sammen med Billy Vinter. Hej Morten. Hej. Billy Vinter, hvorfor har du fået dig sådan en grim, afskyelig grøn halskæde? Skal jeg sige, at den er sammen på mod? Grøn yndlingsfarve. Super. Hvad så med din hue? Hvorfor har du en hue på, som ærligt talt ikke er særlig køn? Ja, mit efternavn er Vinter, og ja, synes jeg også bare, du går. Hvorfor ligner du en tøs? Ja, altså, hvad kan jeg gøre? Alle de der piger står rundt om og giver mig make-up på, og jeg kan ikke sige nej. Anyways, du har lige udgivet et nyt album. Kan du ikke lige fortælle os, hvad det hedder? Det er orange pige, men jeg tror ikke, det har været din navn. Hvad er dit yndlingssang i albumet Orange Pude, som rent faktisk skulle have været mit navn? Baby orange pige. Den er til dig. Du har jo lovet os at synge senere i programmet. Hvad er det, du har tænkt dig at synge? Baby orange pige til dig. Ja. I kan få lov til at høre Billy Vinter synge Baby Orange Pude lige efter reklamerne. Og du har Velkommen tilbage efter reklamerne. Nu skal I høre Billy Vinter synge Baby Orange Pude. Det var alt for Godmorgen Stjerner her til morgen. Vi ses igen i morgen. Peace. Hey, Hot, kommer du ikke lige